Mit navn er Esben, og jeg vil gerne på Dansk Ambulanceråds vegne byde alle sammen velkommen til dette foredrag omkring hypotermi med Bendy Kjærgaard. Inden vi lige starter lidt praktisk, der er kaffe og te til fri afbenyttelse nede bagved. Toiletter har vi herude bag. Og det tager cirka små to timer det her, men vi holder lige lidt rygepause undervejs. Ellers inden vi starter, så vil jeg lige på Dansk Ambulanceråds vegne takke RUS for det fantastiske samarbejde, vi har omkring arrangementet her. Sige tak til Rytmers og Grete for lån af lokaler. Men ellers, det der drejer sig om, det er hypotermi, ja. Så giv en varm velkommen til Bendy Kjærgaard. Jeg glæder mig at se, at der er så mange, der kommer her og hører på en gammel mand. Jeg skal nok snakke lidt om hypotermi, som nu er emnet. Jeg vil også snakke en lille smule om, hvad jeg tror, der kommer til at ske i den her fremtid på ambulanceområdet med maskiner og tjenoplevelser og sådan noget. Der er mange ting, jeg for 10 år siden ikke troede kunne være der i dag. Jeg vil lige fortælle bare en lille bit smule om mig selv. Jeg er en gammel mand på 64 år, på trods af en fremskredende alder. Stadigvæk er ansat i flyvevåbnet. Jeg burde være gået af for mange år siden, men de synes, jeg skulle fortsætte. Jeg er uddannet. Jeg har været her en gang. Og som altid, hjerte, lungekirurg. Og så står jeg på en forskningsenhed med faktisk alt, hvad der har med dyr, altså forsøgsdyr at gøre i Region Nordjylland. Så sådan lidt forskelligt er. Det billede der, det er fra 1982, tror jeg nok, at den unge der, det er mig. Det koster den vej helt tilbage fra 65, der til forskellige koster, så prøver jeg nu i rigtig mange år. Det der med at blive kold, der er jo mange, der har beskæftiget sig med. H.C. Andersen gjorde det. Mange af jer har nok alligevel hørt den lille pige med svovlstikkeren, så I nok jo godt hørt emnet i hvert fald. Eller den her lille pige med svovlstikkeren tog ikke at komme hjem. Det var selv, hvis det er juleaften, man skulle sælge sådan nogle tændstikker, som man kan svovlstikke i gamle dage. Min far ville være hård ved hende, da hun kom hjem uden at have solgt dem. Hun frøs helt vildt. Hun valgte altså at varme sig lidt ved en tændstik, og så en mere. Til sidst var der jo ikke flere. Og hun døde af hypotermi. Det var det noget, der gjorde indtryk på mig, da jeg var en lille dreng. Så siden da har jeg studeret de der piger lidt nøjere, og hvor nu er der fungeret en egen fest med 36-38. Det er faktisk det, man var en kæft. Det kan faktisk være sådan, hvis man nu forestiller sig teoretisk, at vi varmer dem 5-6-7 grader, det vil de faktisk dø af. Der er ikke nogen, der kan tåle at have 43 temperatur. Men hvis man nu tog kølet dem 20 grader, så vil de også se døde ud. Hvis man gør det på den rigtige måde, så vil jeg påstå, at man kan genopvarme dem og bruge dem igen. Jeg var blevet uddannet læge, der fik jeg en stilling i Nordjylland i Brønderslev. Så jeg til at tage stillingen, som var en kort vikariat, det tror jeg ikke, det var i Sønderjylland, men jeg fandt så ud af, at det var i Nordjylland. Jeg var så lige blevet ansat, og en aften i februar måned fik jeg en melding om, at der var to drenge på 10 år, som var gået igennem is på en tilfrosset sø, og faldt mig ud og led efter dem. Inde på sygehuset der kom de to hold forældre i det drengene boede inde i Brønderslev, men var kørt med nogle dage ude, 10-15 km udenfor byen der. Så ringede Falk til os og sagde, at den ene var død.
vidste ikke, hvem af den ene var død. Det var ikke så rart for dem, der skulle hente sig til de her to hold forældre. Den ene af deres drenge er død. Jeg kom til at tænke på, at jeg ved, om der var en læge, der havde været ude og klæde vedkommende død derude i Ingemanns land. Med dem, kom der. Det var der jo selvfølgelig ikke. Så I skal give hjertemassage at komme med ham. De kom med ham. Det første, jeg sagde, da jeg så ham, det var, at jeg kunne også se, at han var død. Nu kan jeg ligesom erklære død anden gang. Så var det bare det, der var nogle sygeplejersker, der i mellemtiden havde sat EKG, vi troede på ham. Vi kunne faktisk godt se, at der var en eller anden hjerteaktion indbærende, og han knap nok helt døde. Så startede vi igen oplevelsen igen. Og fik faktisk cirkulation, og næste dag var han overflyttet til Aalborg og døde af hjerneskade. Nu kom jeg jo tænke sig, hvad man vi målte temperatur på sådan en dreng. Han har altså ligget mindst en halv time under isen der. Så kunne der komme mange gæt, hvis jeg sådan spørger, nogen vil sige 20 grader, nogen vil sige 25 eller et eller andet. Men det vi målte var 35,4 grader. Og hvorfor kom nu det? Fordi i 1980, som man også i 1990, det eneste man havde til at måle lemstemperatur, det var sådan nogle kviksølstermometer. Det laveste, de kunne gå ned til, var 35,4. Folk fik sådan en stok arbe i vinden der, og så kunne vand gik op til 39, så blev stående der, indtil man ligesom havde slået søjlen ned igen. Det var den måde, man målte lemstemperatur på. Kan I ikke se det her, det var noget magtværk hele? Det hele, han var klædt død tre gange, vi fik ikke engang målt temperatur på. Det var sådan set det niveau, vi var på i 1980. Vi kan i hvert fald meget til at interessere mig en lille smule for, om man kunne forske lidt i det der med temperatur, om man kunne gøre noget ved det. Der er jo nogle forskellige ting, i hvert fald med det der med at blive koldt, som vi også kalder hypotermi på den form. Det kan være yderst skadeligt. For alle dem, der bliver koldt, er som regel også noget andet galt. Der er ikke nogen, der går i skoven bare for at blive koldt. Der er som regel altid noget andet. Men en gang imellem, så kan det faktisk også være, at der er nogle skader, som vi kan undgå, fordi personen også blev kold, især når vi snakker noget med iltmangel. Det der med at få sådan en krop til at virke, det har I jo alle sammen læst en masse om, og sådan set også. Men det begynder vel med nogle små atomer, så sådan efterhånden, så på en eller anden måde bliver det hele til en organisme. Det kan vi sådan set godt regne ud. Det er lidt kompliceret det her. Vi kan bare læse nogle bøger, så finder vi ud af, at det er meget kompliceret. Det er kompliceret at få til at virke, men det er ufatteligt nemt at få til at gå i udbrug. Der skal ikke ret meget til. Samtidig så prøver jeg at gøre biokemi og biologi en lille smule simpelt. Og det er ikke spurgt simpelt det her. Hvad skal det egentlig til, for at man kan holde brand i gang, eller for den sags skyld, benzin, motor eller noget andet. Så hvis det er sådan, man ser sådan på, at jamen, der skal selvfølgelig ild til, der skal også noget brændstof til, der skal også varme til. Der er ikke stort set det, der skal til for, at vi kan holde ild i et eller andet. Hvis vi tager det der stofskifte, eller det der får cellerne til at virke, så er det simpelthen også bare små forbrændingsmotorer. Og meget simpelt, så kan man sige, at vi har en pumpe, et hjert, pumper et eller andet blod rundt. Det modtager noget næring, modtager noget ilt fra lungerne, modtager noget koldioxid. Så tager de små celler hernede, så kan man sige, for at holde det i gang, så skal der være noget næring. Det er sukkerstoffer som noget. Det skal være ilt. Det skal være en vis varme for det her, det kører. Så er det stort set det. Det er nok sådan, at vi må indrømme, at de fleste af os derhenne, vi kommer til at dø engang. Det er selvfølgelig en trans-tanke. Og jeg tror at stort set alle os derhenne, vi kommer til at dø af iltmangel. Man kan også godt dø af næringsmangel. Der er bare ikke så mange i Danmark, der lige har de problemer. Hvis der ikke kommer næring rundt, den der ikke kommer ind rundt. Kan også stå lige ved siden af naturbomben, okay, så dør man af noget andet. Men de fleste af os kommer til at dø i mange, for når vi får hjertestop en gang, for enten det så er den ene eller anden årsag, så kommer der ikke indgående.
Og det er ilten, der er det langt de fleste af den afgørende faktor. Men man dør ikke lige med sammen om for ildbrand. Når man tager min arm og så lægger en blodtryksmanchet omkring, så pumper vi den op og lader den være pumpet op en hel time. Det skal nok få godt ondt i min arm, og den dør ikke. Det kommer ikke ind ned nu til cellerne. Det skal nok få til at gå ondt, men faktisk alle celler har en evne til, når der er ildbrand, straks at skifte over til en forbrændingsmetode, der ikke bruger ild. Den er så effektiv, man kan køre godt på tid. Nogle områder i kroppen, især nogle små områder i hjernen, der er svært ved at tåle. De fleste områder i hjernen kan faktisk også godt tåle ildbrand. Der er nogle steder, der ikke kan. Så hvis man får sådan en blodtryksbrand selv omkring halsen, så er det ikke sikkert, det går alligevel. Men hvis man så er blevet kold også, så kan man virkelig holde til ildbrand i lang tid, bare man er kold, inden man får ildbrand. Så det er som ham der. Det billede, der hænger på Skagens Museum, det er den drukne, ikke den døde, fordi spørgsmålet er nemlig, at han døde ham der. Nogle af dem, vi har gjort op af vandet, som gennem årene i løbevåbnet, jeg har fløjt redningshelikopter selv, jo altså 31 år, vil jeg sige, har lignet som en der, også selv, vi har fået liv i. Man skal passe lidt på, som jeg jo, at det klemmer en væg i hjertemassage, eller hvad der er der. Men hvorfor bliver man kold? Dem vi ser i ambulancetjenesten, det er der. Selvfølgelig typisk om vinteren, typisk i julefrokosttiden. Folk der er skide fulde, og hvis man ikke lige får en taxa hjælp, eller har drukket det hele aften, så prøver at tage henvej ind over markedet eller noget andet. Også lidt svært at drukke i Danmark, uden også at blive kold. For vandet er jo altid skide kold overalt her omkring det danske. Folk der sidder fast hjemme i bilen, smadrer bilen. Regnvejr, blæsvejr, kold. Det kan nå at blive meget kold. Det kan også nå at blive ind på skadestuen, når man nu får alt tøjtrådene af, når man kommer ind som patient. Og så bløder man, og så får man også fire kolde fra gassen. Der mener jeg, så fire blodtransfusioner, der aldrig er varmt af, fordi blodvarmer, de virker aldrig. Lige pludselig så er den her person blevet kold, efter han kom ind på skadestuen. Og det betyder, at hans blod ikke størkner ret godt. Så vi kom vi meget hurtigt ind i en rigtig ond cirkel. Noget af det, I helt sikkert kommer ud til, det er personer, som du har fundet bevidstløs i eget hjem, har måske ligget i 2 dage på gulvet, men er ikke død endnu. Man har en temperatur, der er ved at nærme sig rumtemperaturen. Det er typisk en gammel person, der er større med at bevæge på et forstumt og rundt faldet. Til sidst så har kroppen ikke kræfter til at lave feber mere. De er jo rigtig svære at behandle, fordi de er syge i forvejen. Typisk urinvejsinfektion. Men det er meget sjældent, vi har en, der kun er hypoterm, uden at der er noget galt. Så der ser vores nyhedskopter ud. Ny og ny. Det har været nogle år gange. EH-101 blev den kaldt. Det tog jo sådan 10 år, faktisk, inden vi fik til at flyve, efter vi fik den hjem. Der var mange årsager til lidt ICP-agtigt, men den flyver godt. Der er over 50 antenner, masse udstyr. Vi er ikke sådan normalt, det er sådan, vi ikke kan tage en tung patient. Vi kan sådan tage ret mange, hvis det er det, der kommer an på. Men den er jo både stor og dyr, og trykket er også ret voldsomt. Den gamle trykke med 9 tons, den her med 16 tons ned, og det betyder noget, hvis der ligger en i vandet derinde under. Tre på vagt, nu snakker jeg jo som militærmand, kan I høre, og vi har jo også de små hemshelikopter. Vi har altså 3 på vagt i Danmark, de steder, der er vist her, også på Bornholm, hvis det er sådan, at det er dårligt vejr. Vi er ude og hente tysker på luftmadrasser, ikke også? Det vil vi i hvert fald gerne sige, det er sådan. Det er nok, holder nok ikke helt, men der er nok omkring 100 om året, der på en eller anden måde drukner. Det er mest mænd. Og det er altså kun 5 del af badeulykker. Kun 30% af tyskere. Men
Derfor skulle jeg ikke ødelægge den op. Men... Jo, de drukner om vinteren. Det er typisk. Det er julefrokost. Ser mænd, som skal ned i tis, så det skal helst være, hvis der er en havn, så ude over kanten der. Det er faktisk rigtigt, at 50% af de mænd, man finder drukne, de har åbent gyld, når man finder det. Og cirka 60, der blev behandlet om året i Danmark. Og de er heller ikke ude med på et land, der har åbent drukne. Det er langt de fleste tilfælde om 10 meter fra fastland. Og de drukner så godt i badekar. Når vi nu snakker, nu fortsætter lige lidt med det her snak om drukning og kulde. Så er der sådan tilbøjelighed til, at nogen de vil gerne have sådan nogle kurer, de kan gå efter for at se, hvornår skal vi stoppe for intermission. Det er sådan, vi bruger ikke redningshelikopter til at lede efter nogen, vi med sikkerhed ved at døde. Det kan vi godt bruge hjemmeværende, som om til at lede efter døde og trække løje i en år og sådan noget. Men hvis vi ved, det kommer at være døde, så sætter vi ikke en redningshelikopter ind. Men så er det jo dejligt, hvis man kan sige for eksempel, når nu vand er 2 grader, og vi ved, at han er i cowboybukser og t-shirt, så er han død inden for en time. Det sådan, kan man godt prøve at lave sådan en kur, og hvis han er i overlevelsesdragt, og vand er 10 grader, så kan han holde til lige så længe, det skal være. Det er der selvfølgelig en vis sammenhæng. Den her kur, den siger sådan set, jo koldere det er, jo værre er det. Og jeg kunne finde på at sige, jo koldere det er, jo bedre kan man holde til at ilde mange. Der er allerede en selvmordsvits, der er det vildt nøje. Så er problemet jo lige med sådan nogle kurer der. Vandtemperaturen, den kender vi. Men ofte så ved vi da overhovedet ikke, hvad personen har på at tøje, og vi ved knap nok, om han er færdig i vand, og hvornår det er sket. Typisk eksempel. Her fra Esbjerg er sejlet i Englandsfærgen indtil for et par års år. Og den sejlede til Harvids fra nok. Og der kunne vi så blive kaldt for eksempel til muligvis mand over bord. Eksempel kunne være, at konen har ikke set ægtefælden mand i et par timer. Han er nok hoppet over bord, fordi han også har været noget vanskeligt på det sidste. De har haft lidt træls med hinanden. Han var nok hoppet over bord. Så melder hun det til kaptajnen. Jeg vil straks forsøge at råbe op, om han er der nogle steder, men de er nødt til at slå alarm. Og på flyvåben siger vi også nødt til at flyve ud, så er det to helikopter. Så når vi kommer derud, så er skibet allerede, altså i den mulige periode, han er væk, kan han måske sejle 100 km ud med på Nordsøen. Det er en lidt vanskelig opgave at finde nogen der. Men der politisk årsager skal vi jo gøre det der. Og tro mig, det ender næsten altid med, at han blev fundet i en kahyt, han ikke burde have været i. Men det der, det elsker de der løfere, de kan sidde lige på kort ved dem, på det her tidspunkt, der vil komme død. Og det er altså farligt at klage en død, man ikke engang har set. Og endnu værre, at der er nogen, der kan lave sådan, jeg kalder en farvelade her, hvor man kan få enormt mange parametre ind, som vi ikke ved skide om. Vi hører næsten hver eneste år om en. Sidste år var en, der hed Torkin, som nogen havde erklæret død, så blev han fundet næste dag. Og det har jeg altså været udsat for nu rigtig mange gange, at vi har haft en redningsmission, man har sluttet, fordi vedkommende var død, så blev han fundet nogle timer efter. Det er en lidt flov en. Det er svært nok til at døde, når man kan se dem. Men alt det der, det startede jo sådan set jo i Tyskland, hvor der var sådan Hitler, han var en stor dyreven, så man måtte ikke lave dyreforsøg i Tyskland under hans regime. Men man måtte gerne lave på jøder og lignende. Og her har man så udvalgt en frivillig jøde, som man kan lave i isvand. Ham der her Asien, der var en af Hitlers læger der, han er nu ved at undersøge, hvornår han får hjertestop. Og det var man så, han er så klædt ud på en eller anden måde som pilot. Og det var jo fordi, de kunne sagtens bygge masser af flyvemaskiner under krigen. Det kunne de også i England. Og det var næsten engangs flyvemaskiner, fordi de faldt jo hurtigt ned og blev skudt ned. Men der var en vis interesse i, at altså man kunne ikke lave piloter lige så hurtigt, som man kunne bygge flyvemaskiner. Og så var det jo en interesse i, hvis nogle piloter, der altså blev skudt ned over vand, kunne svare sig led efter piloten. Det kunne jo være, at han var i live, afhængig af, hvor koldt vandet var og hvad tøj han havde på. Så de lægger altså krop til der, men vi har selvfølgelig fået et lidt bedre samarbejde med tyskerne i mellemtiden. Jeg har jo noget fra Lübeck.
Überlebenslehrer. This is the German Coast Guard. We're thinking. What are you thinking about? Kan du få ind i centralen i Lillebælt, det der? Det er nok bare været lidt frem i tiden. Jeg startede 1980. I 94 sagde vi en færge, der forliste en historie, jeg blev kaldt. I mellem sammen med Stockholm og på Estland, der var næsten 1000 ombord. Og der var ikke ret mange år, det var 137. Men der var 132, som ikke blev fanget af skibet, for der var mange, der blev fanget inde i skibet, ikke hytter og lignende, ikke kunne komme ud. Men der var faktisk 132, som slap ud af skibet. Rigtig mange af dem i redningsveste, og der er også en hel del af dem i redningsbåde. Så da de blev fundet, så blev de erklæret døde, fordi de var livløse nu. På det tidspunkt havde vi i praksis indtaget beredskab på havkøen. Der var ingen, der blev forsøgt varmt op, så vidt jeg ved. Vi sendte også helikopteret op for at hjælpe, men jeg synes egentlig, det var lidt sølge det der. Det var jo sådan, hvis jeg nu går tilbage til 1994, jeg havde arbejdet dengang ud over flyvevåben, jeg var også hjertekirurg i Skejby. Og jeg arbejdede med sådan nogle store maskiner, som ser i en lidt ældre model, men det ser nu stadigvæk næsten ens ud omtændt skærmen. Den her lungemaskine, der ligger en patient om der bagved til højre billet, som er ved at blive hjerteopereret. Han har sådan set hjertestop lige nu, det er ligegyldigt. Hans blod kører rundt i en masse pumper og får pumpe ind igen i kredsløbet. Og det var en 400 kilo, det gør sig frem stadigvæk, i hvert fald mindst 300. Og det har med at blive sådan en gang rodet med en hel masse ting, der bliver bygget på. Der sidder faktisk sådan en tekniker, vi kalder perfektionister, og styrer det der, mens os kirurger vi så opererer. Vi vidste faktisk godt i 94, at man sommetider kunne få liv i en, der var svært afkølet. Fordi vi engang imellem har brug for at stoppe hele kredsløbet, når vi skal operere. Nogle bestemte steder, nogle store blodårer, der lige er ved hjertet i aorta lige der, og også nogle i hjernen, som simpelthen ikke kan operere, fordi de bløder. Der har vi så brugt den teknik, at vi har kølt blodet ned til 18 grader, og slukket kredsløbet, faktisk tømt ham for blodet, hældt ud i en spand, så bløder han ikke. Det behøver ikke, at man har brugslæger, der ikke mere nu, for han er helt livløs. Så har vi op til en 3 kvarter, måske en anden time, til at reparere det, der skal repareres. Så hælder vi blodet på igen, lufter ud, næsten ligesom sådan en radiatoranlæg. Så starter cirkulation med varme, og det er altså noget, vi laver nu og da. Altså det laver vi måske på min afdeling 10-15 gange om morgenen, sådan noget. Så det er ikke helt sjældent. Det vidste vi faktisk godt, som kunne. Så var der nogen i Schweiz, der havde fundet nogle unge mennesker, der transporteret over lange afstande med under hjertemassage, når de er fundet i alberne, iskold og livløs. Og koblet til sådan nogle udstyr. De havde faktisk fået liv i nogle stykker. Det vidste vi godt dengang. Problemet var jo bare, så skal man transportere patienten, når man skal tro på det her. Og der var i Ringkøbing og holdt foredrag, der var også 20 en gang. Hvor jeg nævnte om alt det her, vi kunne i Skejby med det her. Få liv i alle de kolde. Indtil en gammel overlæge sagde, det er godt med dig, kan du komme ud til os med det udstyr der? Det kan jeg ikke. Hvis nu vi ringer fra Ringkøben til Skejby og siger, at vi vil gerne overflytte en døde, hvad man så siger? Ustændig rigtigt. Vi kunne ikke komme ud med noget, men vi begyndte at lege med det for mange år siden i Skejby dengang. Så fik vi bragt lidt ned, fordi det der store maskineri, det kan en hel masse ting, der ikke er nødvendigt lige til at lave cirkulation i hvert fald, og ventilation. Nu fik vi der ned på 40 kilo, det er rigtig smukt design, ikke sandt? Nu kunne der være 4 redder til at slæve, hvis der lå en patient. Det her det er sådan en almindelig størrelse af 70-80 kilo gris, der ligger der. Det var jo en hel del, men 4 mand, så kunne vi i hvert fald løfte, og det hele, vi kunne køre uden strøm og ild, og sådan noget, bare vi havde det der med. Men det er jo ikke noget, man bare lige begynder med. Vi gjorde lidt med nogle griser, og ude at køre i, det var så faldt, der havde i Aarhus, og der kørte vi så rundt i falske ambulancer.
i Aarhus med grise, der var hjertestoppen. Kølt ned, så skulle vi køre en tur på en time, og så hjem til Skyby og have liv i dem igen. Så opdager man jo mange ting. Man opdager, når ildpladsen slipper op, så kunne den der ildslange der ikke nå hen til at udtage de færdsambulancer. Så det er en masse ting. Hvad med strøm og sådan noget, så vi testede en masse ting. Princippet, som man bruger det, også i dag, nu er ud, vi er lysten nu, for eksempel fra vene på den ene side, lille punkt, man kan se der, en gangs lung her, hvor det bliver iltet, så kommer det ind der, der er også en sådan varmeveksel, så man kan sætte varme eller koldt vand i. Det vil sige, nu hiver man altså koldt på i hovedet, ilter det, varmer det, og pumper ind under tryk i arterien. Det er bedre end hjertemassage og ventilation. Det ser ud sådan her på et menneske. Siden 2004, der fik vi endelig lov til også at gøre det med mennesker fra 1. maj 2004. Og det har så givet et eller andet samarbejde, hvor vi jo så bruger løbevåbnet til at flyve os ud til hele landet, hvis der er nogen, der kan hjælpe. Det gør ret mange gange. Og en kombination af de ambulancetjenester, der er her, og løbevåbnet. Men vi måtte begynde 1. maj 2004, men den dag der, det var den 19. januar 2004, det var iskoldt. Der var en kvinde, som var eftersøgt, det viser, at hun var så skidefuld, så lå hun ude på en mark. Man havde let efter hende det meste af dagen. Om natten, der var der en lastbilchauffør, der så, at den ene der ude og spredte salt, han så, der lå en person inde på marken. Og der lå hun så, blev erklæret død af politiet, de lader sådan dækken over, så skulle Falk hen til 20 grader. Det er hendes EKG, den streg der. Det er jo ikke sådan lige det, vi kan have stødbare ryggen. Og så skulle hun så køres ind til Aalborg sygehus. Det så var lige søgt næste dag, det var sådan beslutningen. De her falkredere, de blev altså lidt, der skete et eller andet mellem dem politiet, hvor faldt de mænd ikke politiet må erklære hende død. Jeg har en lidt fornemmelse af, at de mænd, det måtte de godt. Men de tog os det her EKG, og der er nu hjertemassage og kører sig ind til Aalborg. Det tager kl. 02.45 det der, det er altså der i en ambulance. I Aalborg, der var der en kollega til mig, som syntes, han vidste jo, at jeg havde det stående, jeg brugte til grisen ind i rum. Det kunne nok være sjovt at prøve, når hun var død alligevel. Han tog ikke at ringe til mig, fordi jeg havde sagt nej. Men nu fandt han de der ting, jeg havde. Jeg er ikke helt sikker på, at det hele var steril og sådan. Men det lykkedes ham at få med at pakke nyler ind i lysken på. Det kunne se ud, det her er jo en anden patient. Men det kunne se ud i den her retning. De gav hjertemassage, og se, det er en mand, det er meget senere. Jeg fik så mørt de her kanyler ind i lysken på hende. Lidt noget saltvand i hele det her system, så begyndte de faktisk at cirkulere. Så 15 ringte han til mig, hvad jeg skulle gøre. Jeg blev altså ikke alt skrænd. For det første var jeg pisse ulovlig. Det var hosteril og så videre. Sådan set det skændt i omgang med lige. Ja. Men hun havde været siden bestået den afsluttende universitetseksamen, så hun var jo ikke helt død. Så vi fik altså tilgivelse for det der. Og det er så præget rigtig meget af det, vi har lavet i den her sammenhæng. Det er sådan små lovligheder. Teori her og der og sådan noget. Og vi prøver altid at se, hvis vi nu undrer os over ting, kan vi undersøge lidt mere? Kan man teste det der? Der er det jo altså dejligt at have forsøgsdyr, men hvis man kan lave en situation, der ligner lidt, det kan vi. Vi kan jo køle en gris ned med vilje, for eksempel ved at bruge den teknik, som vi også bruger til patienten, vi ønsker at køle ned. Så kan vi jo prøve at teste, hvordan går det med EKG, hvordan går det med hjerneaktivitet, hvis vi bruger strækker 2-3 timer, måske lidt mere end det. Og i det tilfælde her, der er vi nødt til at undersøge det med det her EKG, kan det være rigtigt? Det kunne være, at man måler fejl, når man er på 20 grader for eksempel. Vi prøver at se et grise her, den lille film, som min dyrlæger har lavet. Grise, vi har kørt ned i 2 timer med hjertestop. Så går vi ind og filmer selv i hjertet. Hvor vi kan godt gøre i 3 timer også, men nu har jeg kun her 2 timer. Det her er helt dødt, men prøv at se, der er lige noget bevægelse der. Og det er noget, der er meget tæt på det sinusknuden, som vi også i EKG'et
i helt takket. Men ellers er der 0 blodtryk, ingenting. Om lidt, så pumper vi blod ind. Det gør vi nu. Se, nu har vi faktisk ventrikelklemmer ved 20 grader. Det er altså faktisk det samme ved 3 timer. Om lidt, så varmer vi blodet til 30 grader. Det kommer vel lige om lidt. Nu. Se, nu kører A-træerne rigtig fint. Ventriklerne er ikke med, der er ventrikelklemmer. Sådan ser ventrikelklemmer ud. Det er en stødbar rytme. Hvis vi støder den gris nu, så får den sikkert sinusrytme. Så varmer den mere op til normal temperatur, så får den pupilreaktion og alle de der ting. Og det er vi selvfølgelig ved at undersøge nu, hvad sker der ellers af skader. Men se, ved lav temperatur, der bliver sinustråden ved i lang tid med at køre nogle sporslag. Men QRS-komplekserne, som jo er fra ventriklerne, de forsvinder mere og mere og mere, når man kommer ned i temperatur. Og hvis vi går ind på 12 grader, så kan man slet ingenting bruge. Selv man gør det, så man varmer igen, så kommer først sinusknuden, så alt det hele. Man skal passe meget på med at bruge asystolin som en dødsdiagnose. En kold. Vi prøver jo alt muligt med dyr. Sådan en der, den kan tåle noget kulde. En brunbjørn, den går jo i vinterhit. Det gør den der faktisk ikke. Men den er godt polstret til kulde. Der er der en skør amerikansk professor, der gerne vil have en blodprøve på en liter fra sådan en isbjørn der. Og så spurgte han mig, om jeg lige kunne tage sådan en blodprøve, fordi der var andre to ikke rigtig i kokain. De sagde, at de ville lægge den i fuld bedøvelse, så jeg sådan har pjat sådan en stor dyr, og ikke bange for sådan en stik. Men den kommer altså i fuld bedøvelse. Vi vidste ikke rigtig, hvordan tager man en blodprøve, så vi så bare ved at prøve at vække ned i lysken af den. Ultralys gerne med, og så lægger vi sådan en stor plastik sit, det er sådan ligesom en kæmpe stor vandflam ind i jorden der. Vi skulle også have lavet visdomstand, altså det var en tand i hvert fald, der skulle rødbehandles. Så det fik den så klart også, fordi det behøver den ikke kun for at tage en blodprøve. Men det fik den blodprøve på en liter. Det er lige meget, når vejen tager 400 kilo, så er en liter ikke så slemt. Og det er så fedt ud af, at det er noget med forurening, de undersøger. Men de er meget mere nemt. Hvis man er blevet koldt, hvis en celle er nede på 20 grader, så er iltens behov altså meget lavere. Og hvis nu man er 20 grader inde i kropskernen, så kan det være kun 5 grader på armkvind. Det kunne godt betyde, at man ikke bare havde pludselig i gang med 5 den tid, man kunne holde til et hjertestop. Det kunne godt være, at det var gang 20 måske, man kunne holde til, bare man er kold, inden man får hjertestop. Så det er altså en vis potentiale i, også når man ser død ud, at få liv i folk, hvis bare de var blevet kolde, inden de fik hjertestop. Det er klart, det er noget helt andet. Altså, det kan godt være sådan, der bliver drejet ind i 2 om morgenen, fordi kongen finder, at manden ikke er død ved siden af sin. Det har nok været hele natten. Han er allerede blevet kold også. I kan godt høre, han er også en hypoterm med hjertestop. Men han sank sig jo lige 0. Han var jo ikke, død af hypotermi. Han var ikke mindst kold dengang. Han faldt i søvn eller fik hjertestop. Det er selvfølgelig noget skidt. Men hvis det er en, der på en eller anden måde er afkølet, som for eksempel disse Estonia-offre der, så kunne det godt være, at de har haft en chance. Hvad driver sådan nogle idioter som dem der? Man hører, de siger, at det er dejligt. Hvad er noget af, så de synes, det er dejligt? Ja, når de kommer op, ikke også? Der er jo masser af ting, der er dejligt at slippe for, ikke også? Så står du hovedet ind i vejen, jeg synes, det er rart, når man lader være med det. På en eller anden måde, så... Men de siger, de får varme. Så skipper de mig ind, og får varme ved at sende dagen ned i isvand. Men de tror nok, de får varme, når de kommer op. Deres gennemblødning i huden, den er nærmest lige 0. Alle blodårer er totalt brugt sammen. Det
Det er en god beskyttelse for at undgå at afgive varme. Men så kommer op igen, og måske endda ind i en sauna, så udvider alle disse blodårer. Det føles jo som dejligt varme, fordi det eneste mennesker kan mærke temperaturen, det er hun. Og vi kan faktisk heller ikke mærke temperatur, men vi kan mærke temperaturforskellen. Jeg ved ikke, der er nogen af jer, der har hørt så dumt udtryk. Så du er da vist ved at få feber, sådan som du fryser. Det kan høre dumt inden. Det er ikke bare fuldstændig modsat, hvad som også siger. Du fryser, så er du ved at få feber. Så er du ved at få koldt stedet, så er du fryser. Vi kan ikke mærke temperaturen. Og vi har jo nogen, som vi varmer op, men ikke bevidstløse. Men så kan godt kunne være 32 grader. Så det er helt vildt over varme. Der er også nogen, der er blevet fundet, for eksempel på indlandsisen, søde, nærmest uden tøj på, hvor de selv har fundet af tøjet. Nogen havde troet, at de var kriminelle i starten, og nu kender vi mekanismen. Hvis man nu går rundt, ikke i isvand, går rundt, og disse blodårer er fuldstændig trunget sammen, det er faktisk muskler, der trækker de der kar sammen, selvom man ikke har ordentlig kontrol, men det er muskler. Når kører ind, så kører de sejt i muskler. Og lige pludselig, så kan det være sådan, at en hel arm eller en overkroppen, at blodårene udvider sig. Og det føler personen som en frygtelig varme. Lige meget jo være hende på en skala, han kan mærke den temperatur på skolen. Og det kunne få ham til at smide tøjet jo, fordi det var en frygtelig varme, der pludselig er blevet her på enden af tisen. Og gør man det, så tager vi her jo en hurtigt. Og så kan være andre virkninger. Der er lige sådan en lille smule, skal jeg lige have en lille smule sådan fysiologi. Kroppen prøver på at holde temperaturen normalt. Og det vi alle sammen gør, hvis vi fryser lidt, i stedet for tæt på et vindue, så trækker hudkanten sig lidt sammen, og hvis det er lidt varmt, så udvides, så bliver den varm på hud. Det er jo smart nok. Og det er sådan, man kommer udenfor den der komfortzone, så begynder man at føle, at man fryser den fisk, og trækker ind og tøjser jo. Mere man nu de der nede i vandet der, så vil de jo en normal reaktion, det vil være, at de begynder at ryste kuglen. Det gør de to idioter ikke, der ligger nede, fordi det vil være så pinligt over for den anden. Det er også dejligt at ligge nede, så de kommer ikke til at ryste. De gør alt, de kan for undertryk det der. Men normalt det vil være at ryste, fordi det der er en masse dejlige varme. Det bruger man så glukagon, som er det sukkerstof, vi har i musklerne, der ligesom ligger som depot. Og i øjeblik, man har brugt det i løbet af en halv time, hvis det er max. Fuldrystelse, så kan man altså ikke ryste mere. Der er også en masse antikorn, sukker, blodsukker, prøver at stige og alle mulige ting. Der sker en masse forstyrrelse lige når man bliver koldt. Det er overlevet til situationen alle sammen. Og så er det gået helt ned, så sker det der, jeg snakker om med, man kan godt undvære i et stykke tid, fordi så svitser man over på en forbrænd, der ikke er hurtigt. Jeg ved lidt. Skam, når man tænker på, at vi er i Esbjerg, det kommer også her fra Vestjylland. I sin tid, så var det en kæmpe stor fiskerihavn her. Når man nærmer sig Esbjerg, så lugtede de her gamle fisk, fordi det var sådan skidt fisk og alt muligt. Det er jo slet ikke mere. Der er næsten ingen fiskeri. Men den stank, der var i Esbjerg i gamle dage, det sagde folk, det var ikke stank, det var penge, det lugtede. Så nogle fiskere, de kunne holde en grim stank ud. Og jeg havde to fætter, han stadigvæk, Finn Ove, som boede her i Esbjerg, og begge arbejdede ved fiskeriet. Og det var ganske almindeligt som fisker, når nu de har fået nogle vejer og sådan noget, så kunne de begynde at vide om, hvem kunne holde den værste stang ud. Fordi det var noget, de virkelig kunne det der. Sådan vedmål var svært at gøre op. Men på et tidspunkt, disse Finn og Ove, så havde de altså lavet en eller anden vedmål på, hvem der kunne være stangud, og jeg var ung medicinstuderende, og jeg skulle være dommer. Og hvordan afgør man det i en by, hvor det hele vist ikke er af skibfisk? Jo, vi havde en lyder, der hed Maren her. Hun lugte nok værre end nu, i hvert fald under trusekanten, kan jeg love. Og så var en ganske almindelig ting blandt fiskere, når de havde været, det var, at de legede Maren. Og så gik det ud på, hvem kunne holde hovedet længst under trusekanten på mig. Fordi det var jo en værre lugt. Spind startede, og han holdt altså en 3-4 minutter. Jeg kan godt se, han blev mere og mere blå på fingeren. Det sidste, så kaldte han jo lige bagover. Det var faktisk en flot præstation. Så var det Oles tur.
Jeg ved ikke, hvad jeg kunne se, han hyperventilerer sådan ligesom for lige at få lidt mere ild i blodtrøjen. Så dykker han jo ned under. Jeg tror, at næsten efter 5 minutter, man bliver jo helt fort, og går altså galt det her. Selv Maren var jo forundret over det her. Men til sidst så tænkte Maren, at nu vi havde afgjort, så får jeg ligesom noget skud, eller sådan, og så stod hun lige en lille fisk også for. Så holdt han det faktisk 2 minutter mere, så var han jo også bagover fuldstændig bevidstløs. Da vi så fik liv i ham igen, så spurgte vi ham, hvordan i alverden kunne du holde til så lang tid? Det knev os på et tidspunkt, men så lukker hun jo lige pludselig frisk luft ind. Det er et spørgsmål om, hvor længe kan man holde vejret, ikke også? Hvis man er kold, så kan man holde vejret lidt. Hvis man nu er rigtig kold, lad os sige 22 grader, det kan godt tænkes. Så kan det godt være, at man er lige sådan en lille kropkern herinde. Og så måske meget koldere resten. Der kan være stor forskel. Derfor også svært at sige, hvor kold er man. Det er ikke så nemt at sige. Man kan selvfølgelig sige, hvor kold er man der, hvor man er varm. Så kan man kalde gerne temperatur. Selv ind i hjertet kan det faktisk være en anden grads forskel mellem højre og venstre side. Så det er ikke så enkelt bare at sige, hvor kold er man. Han bliver altså 37 grader. Det kan være, at han måske også har 5 liter blod, der cirkulerer i minutter. Det kan være, at han har en halv liter, eller måske ikke. Men han vil formentlig ligne døde så meget, så vi virkelig kan tage fejl. Når vi så rører ved ham, kan også være, at han får hjertestop, så måske har det været 2 gange så lang tid, han lever på som den varme. Så der er lidt potentiale i ham der, hvis bare man tænker over det. Der kan være nogle grunde til, at man ikke er så god til. Han er faktisk ret sund, ham der kan holde de 22 grader derinde, for han er nok ikke rigtig lang tid at kontrollere den lille karen. Men hvis nu man skal skifuld, så er man ikke så god til det. Eller hvis man nu er nødstedet, ligger ned i alberen, så kommer de jo, de kan ikke finde en, men ligger måske sådan der vin. Så i hvert fald ifølge vigtighedstegnene, så kommer sådan en St. Berners hund med en kondiak køn, som så skal give varme til nødstedet. Det er vildt faktisk, bør man føle varme, fordi så kan godt disse bøger også udvide sig til hunden. Det er dejlig varme, ligesom ham på indlandsiden. Jeg gør jeg også, når jeg er ude og bruge brænde og fryse, så går jeg ind og får 4 gange dansk, mens formen skal ud. Men det gør ikke så meget, for det får jeg også varme, men det er jo inde i mit eget køkken, det er kun hende, der er fanget. Men hvis, hvis man nu tager det der, så får man varme, men afgiver jo en masse varme. Så det er ikke helt anbefaldelsesværdigt at gøre sådan. Se. Jeg ved, jeg har hørt, at der er en dreng, der hedder Christian, som ikke er en dreng med Disney. Er det rigtigt herinde? Ja. Og har vi dig. Dejligt at prøve at se dig også, Christian. Nu er det bestemt større end dig. Ja. Hvis det er okay med dig. Ja. Jeg påstår, at det også kan være godt under nogle omstændigheder at blive koldt. Og hovedpersonen sidder her, så han kan sige til, hvis det er løgn det hele. Hvis han kan huske det hele. Se. Den var 11 år på det tidspunkt. Er det sandt? Ja. Det var et par dage før, vi havde lov til at rykke ud på den 1. maj 2004. Det var faktisk meningen, at vi den 2. maj, tror jeg nok det var, skulle have haft en prøveudrykning med Falk og flyvevåbnet til sidste. Det lyder lidt som mærkeligt. Så sker det lidt 3. og 4. at Christian kommer galt afsted. Noget med en tømmerflåde, noget med at ligge under vand i hvert fald, måske en halv time. Og blev bragt ind til Thisted sygehus i bevidstløs tilstand. Dårlig temperatur. Som jeg husker Christian, så havde han lydstive pupiller og 28 grader. Og ville de gerne have flyttet, det kan godt stå. Der var lidt forvirring inden jeg hørte om det, men det er lige mig. Jeg hørte om det. Ringede jeg så til vagtcentralen, så jeg røg til Thisted nu. Vi troede, at jeg lavede ren mand, fordi vi havde lige planlagt det hele detaljer til ham. Selvfølgelig troede jeg, at det var bare en af mine, som folk for, at nu skulle lige kæmpe dem lidt op. Så det gik lige lidt, inden jeg fik forklaret, hvad jeg mener det altså. Så vi rykkede til Thisted og kiggede på Christian. Christians forældre sagde jeg, at jeg er bange for, at Christian dør. Fordi der er nok for stor hjerneskade her. Og svært ustabil 28 grader. Vi besluttede et trick, som vi havde gjort et par gange før, det er ikke særlig lovligt, at vi havde et bløverdrejning på begge sider.
så hældte vi 1/4 liter varmt vand, 45 grader varmt vand, så på den ene side, så den anden side, kom til respirator, alle de der ting. Og så tog jeg Christian med mig hjem. Men jeg troede, Christian kunne dø. Det er helt som det var. 2 dage efter, tror jeg det var, så ringede man til mig fra intensivafdelingen i Aalborg. Men jeg troede, de ville fortælle, at Christian var død, som jeg troede. Men han var ikke død. Christian, mor synes, han var normalt. Jo, der var godt udgangsmål, ikke også en dårlig ting. Det skal jeg i hvert fald ind i testen. Det kan se, at Christian har kørt derind, han også har noget ind ved, han prøvede ind ved hjernen. Nu ser jeg, at han kørt derind. Men nu er jeg nu lige med test, som de drenge som Christian, så jeg kom til at love ham flyvetur i helikopter. Han blev ligesom snydt mandag. Så vidt jeg kunne se på Christian, så troede han ikke i tid på sådan noget. Det kan jeg godt forstå. Det var en meget naturlig reaktion for en 11-årig dreng. Kommer han frem med ham med udflyvet helikopter. Men en måned efter har vi nu Christian her. Vi går en kammerat med, og nu sådan set også nogle familien, men det var min kone, der sagde, at du tager ham da ikke med, uden at tage en kammerat med. Han skal da have en at prale over for, når vi nu flyver en tur med ham. Så vi det er den anden i 6. der så går jeg for det ved en måned. Og Christian sagde, at bag i der, og nok vil han flyve hen over skolen. Og det er altså den gamle helikopter, det er altså Sikorsky ind i nu. Den nye helikopter, når vi flyver med kongehuset, så har vi den sådan indrettet sådan en rigtig VIP. Det gjorde vi ikke med en gang. Den eneste VIP, der var, det var altså dronningssæde, det var jo Askebær den. Og så ringede Christian jo til mig en dag, hvor jeg sådan lige skulle, hvem var det nu lige det, så kom jeg lige i tanke om, at han blev ringet op i Ekstrabladet. Og jeg tror ikke, Christian er mig for udtalelse, fordi han var bange for, at de ville smøre mig helt ud. Det kunne de også nemt have tænkt sig, at de ville. Men det gør de jo samtidig. Men de lavede altså sådan et stykke med Christian, og så kom jeg igen på forsiden. Her gang forholdsvis positiv, men måske lidt overdrevet. Måske lidt overdrevet. Men beviset har vi ligesom, at Christian er herinde. Se, om ikke så længe skal vi lige holde en lille pause, men vi tager lige en lille smule teori med. Man kan sagtens dele sådan noget ind i sværhedsgraden. Det vil teoretikere frygtelig gerne. Man kan godt tage 3 grænser. Vi skal ikke slå det her ned, for det er rent brøvl. Vi siger under 35, under 32, under 28 grader. Siger de der 3. Nu har jeg lige sagt, at temperaturen kan være forskellig i hele kroppen. Så i dag har jeg, og nogen har måske en kropskern på 22 grader, der ligner nogen stor. Det går heldigvis lidt mere på. Det der det med en rent brøvl. Det er kun for laboratoriet, det her. Det er ikke så lidt bedre, og det er lidt ABC-agtigt. Man skal være under 35 grader for at holde det som definition, så den holder jeg så til. Når vedkommende er vågen, så synes jeg, at det er vågen. Det kan godt være, at det påvirker. Hvis man er 31 grader vågen, så er man ikke helt fornuftig at snakke med. Altså, man bliver påvirket ligesom, fordi hjernen bliver påvirket af temperaturen. Det kan godt blive sådan, ligesom man har en hjernerystelse. Men vågen, der forstår jeg, at man kan tale med den, og navnet forstår jeg, man kan tale med hvem som helst, men der vil ikke komme noget svar. Men jeg er lidt vigtig, at han siger noget. Så kan han forsvare sin luftvej. Hvis han nu er bevidstløs, så er der altså nogen, der skal hjælpe ham. Det kræver også, at man kommer under 32 grader. Det er ikke fejl, det er også på 32 grader der. Fordi omkring 32 grader, der begynder at blive lidt mere farligt med hjerterytmen. Så er man under 32 grader, skal man altid, også når man er vågen, monitorere sig på hjerterytmen hele tiden. Man siger jo ind i en ambulance eller på en intensiv afdeling. Men er man nu bevidstløs, så kan han jo ikke hjælpe sig selv. Og hvis man nu ser død ud, så kan jeg da påstå, at det er alvorligt, ikke også eller svært. Det er noget, vi kan skænde fra hinanden. Vågen bevidstløs eller ligner han død. Det er da muligt, han er død, men det kan vi ikke, det tør vi ikke lige afgøre nu. Den inddeling, den kan jeg bedre lide. Og den synes jeg, vi skal bruge fremover. Så pas på, for det er jo klart, ham der ham, der er bevidstløs, kunne gå hen, for hjertet står op og omvendt. Men hvis I er med på, så holder vi ligesom 10 minutter pause. Er det okay? Ja.
Der var en gang, som startede jo alle historier. Jeg prøver at tage nogen med, vi måske kan lære det der. En dag i, også i januar måned, så i en år senere det her, var der ved voldsom orkan i Danmark. Træer lå vælte, og hele byen var ude i strøm. Og vores år, på Tyrkisk, der blev fundet en kvinde, der viste sig i 78 år gange. Vi vidste ikke, hvem hun var. Hun fundet nogle træ, der var væltet over hende. Hun blev bevidstløs. Hun viste en blæretemperatur på 25,8 grader. Den var også et trauma forventet, men. Og der stod rummeskåret af lige omkring 6-7 stykker. Så var hun bevidstløs. Hun blev bragt ind til et lokalt sygehus, og nu var det jo så rigtig, rigtig skidt vejr, så det var ikke så nemt. Vi havde faktisk nogen siddende i en redningsbåd ude for Hvide Sande, hvor de kom til at sidde i 24 timer. Det var godt søsygt, når de kom ind. Men vi kunne simpelthen ikke på grund af organen få dem ind. Så flyvåben havde travlt, men jeg tog over og kiggede på hende og tage billede af hende. Sent i forløbet, men hun var ikke død, for hun trak jo vejret, 25,8 grader, men tro mig, hun havde ligeplætter på arme og ben, og der var ingen cirkulation til arme og ben, det var fuldstændig klemt af blodforsyningen. Hvorfor skulle sådan en ben egentlig vide resten af kroppen lever? Så det opførte på samme måde som en død, man kunne se, hvordan hun havde ligget derude. Hun var også fuldstændig stiv i musklerne som dødstivhed, men hun træk vejret. Det er jo ikke ligesom dødsdiagnosen lidt for os. Se, hernede er hun måske 5 grader, måske mindre. Det her, det er efter min mening, så skal det pakkes ind, at det er en omgående. Det er kun for billedets skyld, det her. Det kunne ellers være fristen at begynde at varme hende hernede, fordi det er der, hun er kold, og det giver mest. Jeg kan ikke anbefale det, når man er så langt ude som hende her. Der er nogen, der tror, så får man afterdrop, så begynder der koldt blod i løbet op til hjernen eller til hjertet. Det tror jeg nu faktisk ikke. Men det er sådan en nogens fantasi, skolebøger og sådan noget. Men noget jeg tror, det er, at hvis vi begynder at varme med en eller anden kraftig varmekilde, så skal vi nok få de ben varme. Vi kan sagtens finde noget, der kan varme dem op til, skal vi sige, før vejen. Men så kommer der måske ikke blod ned endnu. Så sker det jo noget inde i cellerne, de har brug for 20 gange så meget ilt, så længe de er kolde, altså kød har også bedst i køleskab. I det øjeblik, de nu varmer uden at få ilt, så begynder der faktisk at ske skader i cellerne. Man kan sige populært, at det begynder at rådne. Det er også det, der egentlig er lidt basis for den her kuldeindpakning, vi tit taler om. Vi skal arme ben pakke ind på sig, og kropskernen på sig. Det kan også godt være noget i år. Fordi i teorien, så kunne man komme til at afgive varme fra der, hvor det er vigtigst, til det, der er mindre vigtigt. For benene, de skal nok holde til et stykke tid. Lige nu, hvis nu de vil gå ind igen og lægge dræn, ligesom på Christian på begge sider, lå en mikrobølgeovn på det lokale sygehus, så tømte vi sygehuset på 100 liter natriumklorid, hvis det sig bagved. Fordi vi varmte op. Hun fik en halv liter varmt saltvand ind på den ene side, så på den anden side nogle minutter ud i en spand igen. Og se, hvis man virkelig skulle give noget energi, noget varme energi, så skulle vi have kogende vand ind i. Det skulle nok hjælpe vand også. Det kan vi jo ikke. Måske 45 grader, og hun er 28 grader. Det bliver kun differencen mellem de to temperaturer, der er noget at give af. Men et ordentligt sæt, for mig kan tåle hun også intuberet på respiratoren. Cirka en halv liter varmt vand, 45 grader cirka. Det varmer godt omkring hjertet i hvert fald, og lungerne går hele kredsløbet, det der eksisterer lige nu, det løber. Det gjorde vi i mange timer, det tog 5-6 timer det her. Vi kunne jo ikke komme nogen steder på grund af vejret. Og det var nødstrøm i byen, så vi havde, der var nødstrøm i os inde på operationsstuen. Så vi havde lukket personalets mikrobølgeovn og sådan en sandvand derinde i sådan nogle dropflasker, poser der. Og skiftes vi til det, mens vi justerer på respiratoren og rigtig. Og lige så langsomt varmer hun op. Vi kan se, at det er en afdelingslæge fra min afdeling. Jeg var med som støttepædagog. De lokale der, de ser noget mistænksomme på os for det her vandshow, vi er i gang med der.
Jeg kan også godt forstå, hvis jeg net sprøjter så vand ind og mikrobølgeovnen der. Men det er da i hvert fald enkelt. Og sådan noget kunne man jo eventuelt gøre på tunegasen eller andre steder, men det kræver, at der er cirkulation. Hun hører altså til den moderate gruppe. Op ad det er skide farligt, men hun er dog ikke hjertestop i hvert fald endnu. Lidt efter lidt begyndte hendes kredsløb at åbne sig. Og jeg vil så bare sige, når man skal varme aktivt, så skal der kun bestemme, at der er blodcirkulation. Jeg har faktisk i dag fået en eller anden henvendelse fra en eller anden sådan issvømmer, som man skal så svømme, jeg ved ikke, hvordan det er 1600 meter i Island, og kun i badetøj, og hun måtte stikke fødderne ned i varmt vand bagefter. Det sagde de andre, hun ikke måtte. Det tager under en halv time at svømme den der distance. Det er nok ligegyldigt, man kan sagtens holde til ikke mange en halv time. Og dem vi finder, som har ligget i lang tid, der tror jeg, at vi skal passe på med det der og varme i stedet, hvor der ikke er blodcirkulation. Fordi det kommer nu bare ildforbruget op, men ingen ildbrand, så har vi skaderne. Og man må altså sige lige begyndt, hvordan det er. Hvis man hører alt muligt, sådan noget som, der skal være kulde inde i borgerrummet og alt muligt andet slutter. Folk på, der ikke må komme under dæk og på et skib og sådan noget. Jo, de skal alle sammen beskyttes imod det bliver værre. Vi skal stande ulykken, som vi altid skal. Det skal vi også her. Jeg er pokkes til forskel på at tage noget godt materiale som det her og beskytte ham der. Og så begynder at sætte elektrisk varmetæppe til. Det er noget helt andet. For i et øjeblik vi isolerer ham, så er hans egen betingelser for at varme op. Og det er som regel meget smartere, end hvis vi begynder med et eller andet. Så kan vi så komme ud i sådan noget som hende der, hvor jeg alligevel begynder på noget, fordi jeg skønner, hun får nok hjertestop om lidt. Derfor gør jeg det der. Men det er sådan lidt specialist arbejde. Men det der er beskyttet at holde dørene lukket ind i borgerrummet, hvis man er ude ved f.eks. i færdsforhælde mellem natten. Hold nu, de dør lukket indtil vi skal have personen ind. Der er strålekulde og alting gør altså rigtig meget. Det er nemt blive meget værre, efter vi har fået færdig patienten. Det skulle nødigt gøre nu. Hende der, hun blev da udskrevet med en taxa til eget hjem, på trods af hendes ligeplaner. Jeg havde da talt med hende. Jeg kan ikke huske det mindste til, hvad der skete. Det er fair nok. Man træder mig altså vel over hende der i storm. Så har vi en, der også er en ung mand i dag. Han det er Lasse. Lasse Borgner. Han og faren var ude og sejle et eller andet kystnær fiskeri, ændret. Og det tog noget lang tid. Faren forsøgte jo at redde Lasse ind. Faren på Mosel noget afkølet og fik atre flimrende og sådan, men var der vågen. Men drengen mistede bevidstheden og efterhånden også havde livstegn. Mens han prøver at hale ham ind igennem vandet. Stor vaderspor her i faren, det hele var noget skidt. En turisttog, det der, det var nær hende Østerhurp ude på Hobro. En gammel mand fra Schweiz, da han så det her, så drejte han selvfølgelig ind i en tog. Og kom vi jo så til med alt muligt hjælp. Den gamle mand på 80 år startede hjælpmassage på Lasse. Og på det her tidspunkt, hvor jeg ser ham, der går jeg et andet time med hjertemassagen. Han er 23-8, der er absolut ingen livstegn. Ingenting, kan jeg ikke måle. Man har prøvet at støde ham. Det hjælper ikke ret godt under 30 grader, men det, der er ingen, der ved, hvad temperaturen har derude. Det kan jeg ikke på beskyttet værksted, så kan jeg sagtens vide det hele. Det ved man ikke, når man står derude. Men der får jeg lunger ind, sådan som man skal have. Og selvom han har vand i lungerne, kan han bare ventileres. Der er mange tråd, så skal man til at tømme ham for vand. Men personer, der er drukner, tager ikke ret meget vand ned i lungerne. Der står en masse vand sådan lige i svælget. Hvis der er masser af vand i lungerne fra en drukner, så er det mange gange, fordi han ikke er drukne, men var død, inden han faldt i vandet. Det har som regel politimæssig interesse, hvis man falder i vandet, efter man er død. Det har ligget meget lang tid. Han blev behandlet fuldstændig som alle andre med hjertestop. Kommer ind. Men nu giver vi ikke hjertemassage mere, for nu ligger der sådan en kanøle til at vinde her i lysken, og vi kører kunstig cirkulation.
hun er lidt vred på mig, fordi hun synes jo, at det er bare mig, der kommer med det der, bare at bruge til grisen. Nu skal det ud over den dreng der. Det er jo synd for forældre, at jeg nu også skal til det der med døde dreng. Han har lyst til ufobil. Og det er jo rigtigt. Der er stor risiko for, at hun har ret. Men det har hun ikke. Nu efter ligger han der. Han ligger så stadigvæk på sygehuset, lille søsteren der. Og han var indlagt i flere måneder. Det var ikke sådan, han bare lige kom så over det her. Der var en hel del problemer. Men han har klaret sig rigtig godt, og han vil have samme tur. Det fik han også. Han har gået et halvt år, han sidder han lige ude og flyve i helikopter der. Og han klarer sig altså fint nu. Jeg har mødt ham et par gange, og forældrene også en gang imellem. I hører jo nok alle sammen en præstød. Jeg tror også, det stod lidt i opslaget der. Det var jo sådan, at vi var mange blandt ind i, da det endelig gik op for os, hvad det var. Altså, det er jo den 11. februar, det er gået godt 6 år nu. Der er 15 i den båd, det ved vi også nu bagefter. Og vi ved, at de kender i kl. 11.22. Det er vi ret sikre på, at det er 11.22, meget tæt på. Det er sådan noget, man kan regne ud, når man regner på en hel masse ting. Jeg ved også, at vi fra militæret sendte 4 store, hvor store rensagekogter ind. Og men vi kunne have været på vagt, det var der også en forklaring på, fordi i Roskilde havde vi en ekstra helikopter den dag. Ja, nemlig sådan den lidt, det anden, alt andet lige, så holdt vi en konference på Folketinget faktisk. En to dage, eller 112 dage, det er sådan lidt symbol, den det anden. Det var faktisk også kl. 11.22 i den dag. Men den her ekstra helikopter, den stod i Roskilde, fordi den skulle lave en opvisning for mange af de der deltagere. Og så det var ikke sådan fuldbemandet. Der var ingen redder på, som vi var redder. Der var normalt redder, der også er uddannet som købmand, som er lidt dygtigere til at svømme end andre mennesker. Der var jo også en læge ombord. Faktisk har vi næsten 120 læger, der flyver så helikopter, som var på skift før i hver flyvestation. Så folk, der har en civil job. Men alle sammen har en militær baggrund, været med i Afghanistan og mulige andre steder. Men de manglede ombord. Der var 2 teknikere og 2 piloter. Men de tog den helikopter, vi kunne også flyve med den der og lede. Men meldingen var jo usikker. Der var en pige eller 2, der var svømmet ind. Svært for at komme. Og som der slog alarm fra folkevognsforhandleren i Præstød. Og det var svært at finde ud af, hvad det var, der var sket. De var svært for at komme, men både og så videre. Men vi forstod godt, der var nogen i vandet. Derfor blev det jo straks lovet sat noget i gang. Det var ikke alting, der fungerede godt. Jeg vil næsten sige, at alting fungerer rigtig skidt den dag. På nær er det enkeltmanden. Redder, læger og så videre, sygeplejersker, de gjorde faktisk et fantastisk stykke arbejde som enkeltperson. Men det overordnede, det var ikke noget bare der. Radiosystem og kommunikation, telefon og sådan noget, der var noget, der knep. På et tidspunkt ringede korpslægen, som ikke længere er korpslæge i Falk Centraler, til mig fra Folketinget, der spurgte, om jeg vidste, hvad det drejede sig om. Så det var 11.22, 12.42, 43 måske, fik vi den første alarm over 112. Om 14 ringede han til mig og spurgte, om jeg havde hørt om, fordi nu var folk begyndt at løbe ud derinde fra Folketinget, alle de der reddere, alle de der chefer for det hele. Jeg anede ingenting, men ringede til, vi troede, at en bus, der var kørt i vandet. Og 4 unge med hjertestop vidste, de var så afleveret på København på Rigshospitalet. Jeg anede ingenting. Jeg burde bestemt til at vise noget, på grund af, at jeg stadig er ved flyvebord, ikke på grund af andet. Men jeg ringede så til JRCC, det er jo Redningscentralen, det militære, og fandt så ud af, at der var i hvert fald noget galt. Så jeg tog den sidste helikopter. Fordi så er nemlig også den for Sprydstrup herinde. Jeg tog så den i Aalborg, så i retning af det også. Vi ved nu, der var 7 unge, som vi fandt med hjertestop. Der var en skole der, vi ikke fandt. Jeg følte også hjertestop. Og så tog vi ud på havnen i Præstø på et tidspunkt. Der var masser af ambulancer, masser af politi. De var alle sammen mere eller mindre kommende egen. Chefen for færdspolitiet ned havde for eksempel ikke rigtig hørt noget andet, der var sket med Grimms. Han rykkede en masse motorcykler ned, fordi måske skulle til at eskortere ambulancer. Så landede der også en helikopter bemandet med en fra København,
som overtog hele kommandoen, selvom han jo egentlig ikke skulle være kogelæger. Og jeg ved ikke rigtig, hvor glad han var for at snakke med de lokale, men i hvert fald overtog han styringen dernede. De fleste blev så fundet, altså 6 af de 7 med hjertestop blev fundet af flyvevåbnet. 2 af dem faktisk af den helikopter, der ikke var redder og læger ombord. Det kommer lige lidt tilbage til. Men en af dem, Andreas, han blev ikke fundet af flyvevåbnet, men af 2 gamle fiskere, som også ville deltage i redens mission. Og de kom sejlen ind cirka her, tror jeg, med ham, som de har fundet livløs. De var nok i deres båd med noget besvær, så kunne de ikke bære ham op der. Men de kunne jo så lederne af værtspolitik og en kvindelig motorcykelbetjent. De hjalp med at få ham op, og så blev han vist nok erklæret død af nogen, så vidt jeg ved. Jeg er ikke helt sikker på, hvem. Men jeg ved også, at der var nogle færdgrædere og en narkosesygeplejerske, der tog sig af ham på et tidspunkt. Det ved jeg. Jeg ved også, at den her læge havde sagt, at ingen ambulancer var kørende på steder, for de skulle bruges til de levende. Han var jo tydeligvis død. Det er ikke så dårligt en beslutning. Det er ikke sådan, at kritisere den slet ikke. Han sagde, at han var klog bagefter. Det kan vi alle sammen være. Men altså, det startede 11.22 mellem 12.42. Cirka kl. 15. Og det er i hvert fald måske lidt før, det lykkedes en ambulance at stikke af med ham til næste sygehus. Nu vil jeg lige tilfældigvis beslutte, at jeg vil flyve til næste sygehus. Der var jo en vagthavn der ombord på den her helikopter, jeg snukkede. Og så tog jeg altså noget udstyr med. Man kan se mig der, den tyk, der står der, det er paparazzier, der straks tager det så lige inden vi rykker afsted. Og jeg tog lige sådan et par ekstra, det er nogle pumper til ekstra på brand. Jeg har lungemaskinen, en kæmpe stor test, og også noget udstyr til det der. Det er kl. 14.07. Vi er ikke startet endnu i Aalborg. Så jeg er så endt SV cirka 15 lidt senere måske. Der var den her Andreas lige blevet bragt ind sammen med en bil og 23 grader, men som dog er cirkulation. Deres autopuls, som var en sådan hjertemassagemaskine, ligesom Lukas, var direktør for strøm, så de har en eller anden ambulance, det er ikke en lægeambulance, men noget lignende. Var i hvert fald kørt til sygehus og afleveret en mødbatteri til dem. Jeg stiger ind på sygehuset aldeles uvidende, fordi det jeg skal på sygehuset, tror jeg, det er sammen med politiet, at der er en kommandostation, så vi kan sætte ting ud af skillen. De alvorlige fra de mindre alvorlige, for nu er mange helikopter, skal vi sætte ind i sådan, og det er jo ikke som det er der. Jeg har bare taget det der udstyr med. På Rigshospitalet, at den første helikopter landede på toppen af den der landingsplatform, de har. Det er den helikopter, der ingen læge har ombord. De fandt næsten med det samme 2 unge liggende livløse i vandet. Man går ned ad. De er sådan lidt sarkastisk for at kunne overleve i flyvrummet, så de siger, at de ligger og kigger på fisk. Men den ene af de gamle teknikere rejste den anden ned og fik en slyng omkring først den ene og den anden. Og fik dem så hævende op, og så startede de hver hjertemassage så godt som ene mand kan. Husk også, det er ikke folk, der er uddannet i hjertemassage, så ret meget i hvert fald, det er teknikere, de her. De skulle have brugt det noget andet. Så meldte de, jeg lige næsten til Mayday, så Rigshospitalet, men vi er der om 11 minutter, for det var flyvetiden. I skal være klar, vi har 2 med hjertestop, vi er rigtig på dem. I kan også godt se, de gør et eller andet. Det er vist en Lukas, de ikke får til at virke. Det der, det er sådan set godt nok, at de gør noget, det er fint nok. Det som ikke var så fint, det var, vi har kun en bord på Rigshospitalet, og en tvivl. Vi kunne kun tage imod en lige, da de lande. Den med piloterne slukkede motorerne, hvor ned i hjertemassage til den anden, for jeg kan godt forestille jer, så nogle mænd på min alder, der har været nede i det isvand, i en aften, en hjertemassage, nu er den rumtid for dem, jo ved at være træt. Så fandt vi selvfølgelig et bord mere, men vi kunne altså faktisk kun tage en i starten. I pralte af, at de kunne tage 12 på én gang, så nu påstår nummer 2, den er jo lidt mere. Se, i næste vand, der var så ham her, Andreas, jo lige bragt ind. Og jeg kom med, jeg blev kørt op. Jeg tror, det var faktisk da. Ja, så det udstyr, det blev sat i en kassevogn, så blev jeg kørt op til sygehuset, vi landede på sådan en græsplæne lige udenfor. Og da jeg kom ind der, så er der nogen, der genkender mig og råber sådan noget hektisk, jeg skal på stue 4. Jeg tænker, hvad er det? Ja, men vi skal jo lige have sat kaffen over, så vi får lidt ro på her. Ja. Men det er Andreas' fødder, man kan fornemme der. Og vi var i gang med hjertemassage nu, de har fået et nyt batteri til Lukas, eller til autopulsen. Og
Jeg får det jo noget arbejde, tænker, hold da kæft, det kan være, at måske kan vi redde ham. Men altså, klokken er nu 15, og det starter 11.22, vi ved ikke, hvordan den er kjært stop. Vi ved, han omkring 20 grader. En af de lokale der, jeg har mødt ham for ikke længe siden, Michael hedder han, og du ved ikke, hvor kjært mig. Vi fik straks fat i med en udstyr, så vi giver ham chancen. Så nu ligger der kanøler her, at der både slanger med blod, inden jeg ser at vinde femorales. Han ringer lidt jovt her, men lige først ved, at han trænkald over. Det er sådan en perfektionist, som jeg har med på holdet. Vores udstyr, vi har med, men lokale sygeplejersker lige min hjælp os. Jeg kan da godt være lidt i tvivl, om det her går godt, men hvorfor skulle jeg give ham chancen? Min telefon ringer hele tiden, der er jo lidt man ikke ud i samfundet den dag. Den sidste på dagen, der var i hvert fald ikke tvivl om, at han var i live, fordi han fik hjerterytme ret hurtigt, men 3-5 er godt nok, og det er også for livstegn. Det var rart at være på her lungemaskine, mand. Så på et tidspunkt begyndte han at rykke i de der slanger. Det er også en form for livstegn, der kunne være meget, meget farligt, for så han rykker sådan en slange ud, så han løb lidt i sommeren. Så nu er vi til at bedøve. Men nu kunne vi ikke ventilere ham. Han siger, at han står ikke fint i varmt ham, jo. I et eller andet sådan noget. Ikke tale om, at vi kunne få ind igennem lungerne. Det skulle være helt vildt, der er fra en respirator. Så det går ikke der. Til sidst på dagen, der var redningsmissionen blevet indstillet, fordi vi fik at vide hele tiden, at alle er kommet op i vandet. Det var faktisk ikke passe, for der var en skolelærer, der stadigvæk lå i vandet. Der var ingen, der havde skidt overblik over nogen ting. Men da det blev mørkt, og alle helikopter skulle tanke og sådan noget, så indstillede vi så redningsmissionen, fordi vi troede, at alle var op i vandet. Den, den der demonstration i København blev selvfølgelig afløst. Og de der folk, at de to gange mænd, der lige var på vej i Nyhavn, der ikke vejer, fordi nu havde de bare stillet helikopterne. Men jeg nåede at fik fat på den, så jeg kan ikke komme tilbage til næste, jeg skal bruge. Jeg vil have drengen med hjem. Det blev så til Skyby, fordi der er jo sådan en lungesvind. Jeg er også lidt ansat i Skyby, skal lige sige. Vi har lungesvindsafdeling og sådan noget. Så det er jo ikke min normale skyderdreng. Men nu ligger den døde dreng der, som jeg tror ikke er helt død lige, men Bundorf, der stod han der samme år. Ja, vi stod i øvrigt lederen af politiet der, som en af dem, vi sådan ret tit ser i, i de der station 2. Ham og også en kvindelige der, de havde jo hørt med at slæbe ham op for at vide, at han var død. Og de tog sådan lidt, grej lidt, og jeg anede ingenting om det. Det var sjovt, de tog sådan på vej. Og Vodsøl-betjenten havde vist sagt, at den kvindelige, men havde vist nok kommet tilbage igen. De tog simpelthen så hårdt på dem det der. Og jeg vidste jo ingenting om det der, der var sket. Det havde jeg så fået at vide senere. Så kom det selvfølgelig også. Ja, vi gerne åbne alle sammen. Der mangler en, men det var en, der var på ferie i udlandet. Ellers så er alle præstede børnene der. Og man må sige, 7 af de der har sagt hjertestop. Der er også en af dem. Ham der, jeg vidste også en Lasse. Han er hjerneskadet, det må man sige. Han har et liv, men han kan ikke tale for eksempel. Han kan skrive på Facebook. Og på 5-årsdagen for det her, der var jeg i en direkte fjernsynsudsendelse sammen med ham. Og han kunne da nu gå hen og give mig ånden og sådan noget, men han kan altså ikke tale. Og der, altså, det er ligesom en svær hjerneblødning, kan man godt sige. Men på Facebook skrev han, måske var det et halvt år, måske et år efter det her, på et tidspunkt, nå i retning af, nu kan jeg også gå på trapper. Det var en fin genoptræning for ham. De kom alle sammen på ham, skal siges, det genoptræning. Så jeg var for gammel til at finde ud af Facebook, men det kunne de andre jo i flyvormen. Så sagde jeg, send hilsen til ham og skrev, at vi glæder os over, at det går bedre med dem. I de splitsekunder, så kom der en mail igen fra ham. Det er jeg sådan set også. Det gør jeg sådan set også. Hvis nu vi ikke havde været sådan lidt meget i pressen der, så ville de ikke komme på hamlen til genoptræning. Men ham, der var leder af hamlen dengang, og jeg, vi har aftalt tidligere, for at vi nu nogle børn, så smider vi dem fra hamlen til intensiv genoptræning. Nu var der så meget presseomtale på det her. Og vi sagde lige med sammen, at de skal alle sammen til hamlen, fordi der var også et alternativ i København. De kunne ikke tage dem alle sammen. Kunne de egentlig heller ikke i hamlen, fordi der var plads til dem. Der var ingen, der tog noget på grund af pressen at sige, at det skulle de ikke. For kommunerne, de ville nemlig gerne have dem hjem, de skal nemlig betale. Så havde de fået samme genoptræning som 80-årige, der har haft apopleksi og ingen skid andet. Nu fik de jo intensiv optræning, og jeg tror virkelig, det betød nogle ting. Og jeg tror altså, det betød lidt, at vi var så frik, som vi var. Se, den Andreas, som var erklæret død, nu står han der i november
2016, han tog studentereksamen sidste år, lige nu er han på idrætshøjskole, og han søger ind som rederelev. Så han bliver måske den næste, jeg siger her. Og jeg kan bestemt ikke mærke på ham, at han har været, om så kan sige, død. Men det kan godt være, at det er 3 timer, han mere eller mindre har et hjertestop. Men nogen har hjulpet ham, og det har virkelig betydet noget, men det var virkelig et tilfælde, at han lige kom til Næstved eller et eller andet der. Redningstjenesten, der er med at sige, om ikke vi skulle bruge meget gode sygehus. Det viser sig, at det er psykiatrisk plejehjem, men det står jeg sådan med. Det står jeg sådan med et sygehus, når man bare sådan piller. Se, en gang imellem, så kommer der nogen og siger, jamen, kan man ikke bare blive frosset ned, og så når man dør, så kan man lige blive frosset ned, så kan man få evigt liv, fordi når nogen lægevidenskaben bliver dygtig, så kan de vække ind igen. Det er som man kalder kryopreservering. Det er noget med næsten 200 grader frost. Det er det faktisk nogle danskere, der har betalt en masse millioner for. Der er egentlig kun 35 år gammel, der har betalt. Og det har jo en vis interesse, vi kan se, det er Anders Akker fra Fjernsynet, der står der. Han der her, jeg er virkelig og var indtil fornyet formand for etisk råd. De var rundt og snakkede med folk, der var ved at dø, og nogen, der ikke ville dø, og så ville de også snakke med mig. Og jeg demonstrerede sammen med en eller anden grisvild, der ikke døde i lang tid, så får liv ind igen. Og jeg har så sagt ham der, der gerne ville fryses ned. Hvorfor kommer han ikke på frysen ned med det samme, så er han da mere sund, når en gang de får liv ind. Jeg kunne godt lige vente lidt alligevel. Men man kan jo især amerikaner meget ind, så der er nogen, der laver en masse penge på, vil folk ind. De kan lige blive frosset ned, når de dør, så kan de ligge der i sådan en kuldetank der. Der var en eller anden 14-årig pige i England, som er død i cancer, der blev frosset ned. Og det kan jeg godt forstå, at man prøver, at man kan købe sig til evigt liv. Det tror jeg måske, man heller står en religiøs bold af. Hvis vi endelig skulle rent biologisk redde sådan en, så kunne man gennem noget genetisk materiale, så man måske kunne klone en menneske om en til. Men hvis man kloner 10 ens, hvad for en hører jeg så til, at man blev 10 af mig? Hvad var min til den? Man kan diskutere en masse ting her, men det kommer så nogle gange, man har diskuteret. Det har jeg da ikke givet baggrund for, men de kommer alligevel, når de snakker med mig. Men nu går vi lige lidt tilbage til de kolde, så kunne jeg godt tænke mig, hvis I gider lige høre på mig bare et øjeblik mere, så vil jeg lige snakke lidt om, hvad jeg tror, at blive frem til. Det var lidt videre. Men det er tilstanden, der er vigtigt. Det er ABC. Det er ABCDE. Og to kommer først under E, faktisk. Men det er nemmest, og det er almindeligt. Han er nok kold, men han er vågen. Han er nok kold, men han er bevidstløs. Han er nok kold, men kan være han død. Kan være han død. Det er 3 inddelinger, der er til at have med at gøre, når vi står på et hospital. Og det går rigtig, rigtig langt hen ad i livet. Hvis man er vågen, hvor kommer man under 35 grader, så er det sådan set for min skyld ingenting i vejen for, at de får et varmt bad, når de er tilstand i selv kan tage. Kunne være, hvis de havde en frostskade eller sådan noget, man skulle lade være med. Men sådan alt andet lige, de må også gerne få noget varmt drik, bare ikke lige nogen alkohol i. Og lige vente lidt. Men det er også klart, hvis man er bevidstløs, jamen det gælder fuldstændig samme, ligegyldigt om de er kolde eller varme. De skal fri luftvejen, de skal faktisk have ABC. Men der vi starter, vi når der ikke måltemperaturen, end vi har på det hospital med en kommand. Det skal jo ikke have det rigtig brug til så meget. Og nogle, de kan godt varme op selv, bare de bliver beskyttet. Måske er det dehydreret. Det kan være rigtig, rigtig, rigtig mange ting her. Fordi der er altid noget andet galt. Man lægger sig ikke bare at blive kold. Og der er nogen, der er siddet døde ud. Og nogen af dem er døde. Måske de fleste af dem, der ser døde ud. Det er bare, de er døde i hvert fald. Men hvis man ikke starter med de her lungeregne, så har jeg i hvert fald ingen chance. Det kan så være det her med de her lungmaskine, som jeg nævnte. Det er ikke ret mange, men altså, jeg har alligevel måske reddet 50 stykker med den teknik i senere år, og er sådan nok der. Og alle skal beskyttes mod de blå her. De skal altid stands ulykke. Der er sådan set ikke til nyt i det her. Det er en af det,
på cellulære niveau, der kan man holde til en meget, meget længere tid. Så kan man redde enormt af de prøve, man går af. Så man må også gerne få ilt. Og jeg vil mene, alle de væskløse, alle travne patienter, de vil få ilt. Det kan godt være, at vi skal passe på med ilddosering til folk i almindelighed, men dem her, de har haft stor ildmangel. Det kan også godt være, at der er enormt snak med ild kan være skadeligt. Det betyder det slet ikke. Men når I ser en traumestue på sygehuset, så er det ikke de kloge mediciner, der er ansat der. Det vil også være en katastrofe. Nej, det er sådan nogle narkoselærer og de over. Kommer der sådan en ind til mig, en helt blå, jeg kan se, hold da kæft, han mangler ild, så giver han bare ild. Men jeg kender egentlig ikke, hvad han fejler, det er jo symptombehandling. Men jo dårligere man er, jo vigtigere er, at man starter med symptombehandling. Derfor skal det ikke være en mediciner, fordi han vil jo ikke behandle, før han har en fuld sygehistorie, en masse blodprøver og alt muligt andet. Det dør man jo så af i mellemtiden. Til gengæld laver man ingen fejlbehandling. Vi andre vil fejlbehandle samtidig. Man må gerne forsøge genoplevelse, hvis man ser død ud. Det går værd, man er nødt til at stoppe igen. Man gerne isolere den måde, og man kan faktisk også godt ringe til en ven. Det er heldigvis også nogen, der gør. Det kan ikke være nogle områder, hvor der er nogen, der har en idé. Så er det der træls med at begynde at varme dem på steder, hvor der ikke er blodforsyning. Det der med manipulering, det er lidt svært at sige, fordi det sker jo en gang imellem. Vi hiver en op i vandet for eksempel, der ligger en person, som vi er ret sikre på at hive. Så når vi hiver ham 20 meter med ørerne første afbærer i en helikopter, så måske hjertestoppen han ikke længere er i det der vand, hvor han næsten er vægtløst. Vi er jo nødt til at skal have ham op. Vi kan så godt bruge nogle metoder for at have ham op eller sådan noget. Men det er nemmest at sige, ikke manipulere med den. Men det er også klart, at nogle af de folk faktisk hjertestop ved, at man flytter og møver med dem. Men det er jo for det første bevidende hjertestop. Det er folk, der er kolde. Vi har altid chancen for, at nogen hjælper. Det er sådan lidt træls, når man erklærer en levende for død, hvis det bliver opdaget. Og tro mig, at det sker altså nok næsten hver år, at vi oplever en, som er blevet erklæret død af nogen. Det var en student der med det lige EKG. Næsten hver år, vi har nogen. Hvor man så siger, at det er noget, der bliver helt ødelagt, fordi for eksempel de begynder at bevæge sig eller noget andet. 85 år en mand havde lånt sig selv ude på et beskyttet bolig, et rækkehus, og han lånt sig selv ude i bagen derom der, midt om vinteren. Og så kunne han ikke komme ind igen. Og næste morgen så fandt hjemmehjælp, han blev derude, og han tydelig død. Og så bragt ind til lokale sygehus, og blev erklæret død. Og de var også have udfyldt papirer på. Så skete det, at han begyndte at bevæge sig. Og folk, som det ødelagde deres diagnose for dem. Og det er faktisk mere, at han blev udskrevet til eget hjem efter en lille smule lægearbejde, må jeg nok sige. Men en træls diagnose er stillet forkert for os som sundhedsfaglige. Det blev opdaget. Hvad jeg siger til de lægestuderende, der er kun én diagnose, der er endnu værre stillet forkert, en dødsdiagnose. Det er sikkert meget noget på det, end I tænker på, men det er altså graviditetsdiagnosen, det kan gå endnu værre. Se, er det der rigtigt? Alle er død før varm og død. Nej, det er det værste, det er slut. Det er man bare nødt til sådan at sige til almindelige folk. Spejder, det er der. Lige netop ham der, du har fundet død om morgenen i sengen, han er allerede blevet godt, han er ikke død af hypotermin. Vi kan udmærke regne ud, at han har lagt sig om aftenen, det ved vi alle om, nu ligger han. Men kunne vi finde ud af, at hvis det er, han er godt nok kold, det kan godt være, at vi ikke engang kan lige her, så kom det mindste puls, det ville nok også være et dårligt tegn. Hvis man skal være, kan man sige, kold og død, så må man i hvert fald ikke begynde at bevæge sig. I hvert fald heller ikke have nogen hjerteordninger. Det er stadigvæk godt være i livet. Man har næsten ingen blodprøver, man kan bruge. Men kalium, som kalium indhold i blodet, det plejer at være som 1-6 millimol eller sådan noget. Hvis nu man rigtig, rigtig meget ildbarn, så svinds det cellerne over til det, jeg sagde, andre over overlevelse. Ikke ildforbrænding, ikke ildforbrug. Noget af det, der koster en masse energi i cellen, det er det, man kalder natrium-kaliumbomben. Det er noget, der sørger for, at kaliumet bliver ind i cellerne og natrium udenfor.
det begynder at svigte, når man ikke fanger. Hvilket betyder, at kalium uden for cellerne, det er det, man måler, når man tager en blodprøve, stiger. På et eller andet tidspunkt, og det ved man, at det er cirka ved 10, så afspejler det, at der har været noget galt så lang tid. Man kunne godt fjerne kalium, men det er ikke helt godt, fordi det, der er sket, altså det er bare et spejl af det, der er sket. Hvis man over cirka 10 og gør det opfyldt det andet, så dur det ikke. Jeg tror som også, hvis man over en time under vand, det var en gang ved Randers Fjord, hvor vi udbød, der var en mand, som det viser bagefter, at han ville gå selvmord, det lykkedes også. Men det kunne man jo ikke vide. Han kom kørende i en Volvo op ad den rampe til færgen, der var ingen færge der. Han fuld knald op ad, han var et godt stykke ud i den mørke aften, og rigtig dårligt vejr i øvrigt. Det er klart, at det blev så straks slået alarm, og løbevåben blev blandt andet i lægeambulancen fra Aarhus, og naturligvis fald og så videre. Og det var taget på kriseri at have slået min telefon, jeg havde heller ikke vagt der. Men da jeg så kom ud fra, så begyndte jo straks det her ringeri. Vi havde sendt vores hold derned. Og der var så gået halvanden time på det tidspunkt, da jeg så var der. Der blev bilen fundet på bunden af Randers Fjord af dykkere. Det tager jo lidt tid, inden vi har dykketjenesten ud eller sådan noget. Og der sad manden inde i Volvoen med låste døre og en smadret rode. Og det gjorde, at jeg sagde, at vi stopper den her redningsmission. Fordi teoretisk set, så kunne der være flere i bilen, som kunne ligge i vandet, vi skulle til at lede. Manden havde nu set, at vi ville halvanden time på en vandoverflade, og 75 år gammel. Men det siger, at jeg tror ikke, der er nogen i Randers Fjord, fordi man skal være meget cool, hvis man både lukker og låser efter sig på bunden af Randers Fjord, når man skulle ud af bilen. Så det er det, når vi låser, så kan jeg godt konkludere, at der var kun den ene mand. Se, får vi en død Titanic? Krydstogter, det skal jo ikke være i Middelhavet længere. Vi skal jo op til at på Nordpolen af nogle timer. Og at global opvarmning gør, at vi kan komme tæt på alting, der er. Det er lidt spænding i. Der er ikke så meget spænding i Middelhavet længere. Så sådan nogle kornfede turister fra USA, de betaler en masse for at komme derop. Og så på et tidspunkt, der nok ske et eller andet. Vi har nok sådan nogle stående på en isflade et sted, der vil anlægge sag imod os. Så vi sender skam vores ukotabihold derop. Vi er på træning, har været 3-4 gange. Det er inden den tisen bagved der på en mestersvig her. Der er de ved at behandle en dukke, som det lykkes at flyve helt til Island, uden at den døde af. Men træningsmæssigt prøver vi at sætte sådan noget i gang. Og det var sådan der vi sidste forår også. Men den dag jeg viste før, det var faktisk søsterskibet til Costa Concordia. Kan I huske den? Der var sådan set ikke så langt fra land, der, selvom der alligevel var en masse, der døde. Det, nu er sådan, man nedsætter jo altid en haverikommission, når man skal undersøge sådan noget, og de samler alle oplysninger. Der var nogen, der tager billeder af skibet lige inden det skete det her. Det er ikke lige der. Man kan godt se stadigvæk, den er der. Men nu sådan kører lidt længere hen, så kan man se, hvad der nu skete. Så er det, jeg vil sige, jeg ved, om det her det egentlig var kaptajnens skyld, som alle siger, det var. Det er jeg da ikke helt sikker på, det var. Nu vil jeg godt lige snakke en lille smule fremtid. Den gang man jo har lov til at sige, hvordan det bliver. Sådan her lungmaskine, som jeg talte om til 400 kilo, som vi fik ned til 40 kilo med alt det samme. Jeg vil i dag få en, der var en 3-4 kilo, der lige kan se her på en bord. Her er en kunstig lunge, kunstig hjerte, det er sådan noget plastik, så bliver drevet af det her system der. Det her, det er i princippet nok til, hvis der er rigtig adgang til karrene, til at holde en med hjertestop i livet, det der er der. Det kræver så, at man måske med ultralyd eller noget andet teknik kan lægge de der slanger ind. Det er sådan set ikke sikkert, man behøver at være læge for at gøre det. Se, det der er en ret almindelig en, den der er til 15 kilo. Jeg har en idé om, det kan godt være, jeg tror, at vi på et tidspunkt får nogle af de ting, der er præhospitalet. Måske noget med, at nogen kører nogen i møde. Så problemet inde på et sygehus er, at det går en frygtelig tid med alting. Det er helt enige. Hvor mange
Har ikke prøvet, hvor I er, at være med til at overføre den patient. Vi skal hente kl. 14, det kommer altså ikke kl. 16. Fordi der er, jeg ved ikke, mange problemer. Og det er jo fordi, alting skal gå rigtigt for sig. Måske bare ved at møde dem, nogle af dem, men det er svært at udvælge de rigtige. Se, ham der, han fandt om i brusen af hjertestop med en plastautomat. Der var en valgmad lige ved siden af det startede hjertemassage, så vi vidste, hvornår det var startet det hele. Så kom han ind. Vi havde stødt ham 7 gange. Der var ingenting, for han havde nemlig en aflukket koronar til. Det er der også en autoput, som var med Lukas, måske med det. Da han først kom på den, og vi stødte ham, så fik han ventrikelaktion. Men elendig cirkulation. Så har vi koblet ham igen til samme modstyr. Fordi der står der ikke skrevet noget brystkassen, jeg har der i min. Han kan lige bare en lungeemboli eller en hjerteblødning. Det er der nogen, der tror bagefter, at det er sådan, lige står og skriver med sådan skilt. Det gør jeg faktisk ikke. Se, han er hjertestop. Vi kører ham og se, de scanner. Nu finder vi lige ud af, at han har en hjerteblødning, og han har en lungeemboli. Jeg har noget andet slemt. Eller i det her tilfælde, kører vi videre på Bart Lapp, hvor han får lavet ballongdilatation. Og over den der, han er stolt af resultatet, det er også det, jeg vidste det før og efter, tror jeg nok. Og så han får simpelthen lagt sådan en stand ind i koronarkaren. Og jeg står der jo ingenting. Nu kommer han så på intensiv. Han er jo lige sumsavn på det der, som de køler med folk, det er sådan lidt. Men i hvert fald, den kom så fuldstændig. Det var nok ikke gjort, til vi var morsomt beskidt. Så vidste vi, at han havde fået sufficient hjertemassage. Vi vidste nogle ting om det der. Det er jo ikke altid, vi gør det. Nogle får nemlig en lungeemboli. Og når vi nu kigger herind, der er jo herligt mange mennesker, der er kommet her. Så vil det nok være sådan, så cirka 15 også herinde, vi får en lungeemboli på et tidspunkt. Jeg tror, at folk bare ikke rigtigt. Hvis man så dør han, så får man sikkert i en osen biokarden i gang. Så skal det ikke meget bare, at man dør. Men måske kunne man gøre noget ved det. Jeg tror nok, det plejer at være sådan, at trompemasserne mange gange i hvert fald, at se ned i dybe vener nede i bagvene, så følger blodstrømmen op til lungerne. Og hvis den kommer nok deroppe, så blokerer det jo for blodstrømmen. Men inden det sker, så får man nok svært ved at få luft. Det er det, man mærker først. På et stort universitetssygehus i Danmark, det er lige der, hvor jeg var ansat, det kunne simpelthen fint at være. I 2010 kom der en 18-årig pige og beklagede sig på skadestuen, om man ikke kunne få luft. Hun blev så mærkelig efter hvert. Så blev taget røntgenbillede, det var helt normalt. Det kunne ikke være nogenlunde normalt, det kunne det putte saturation 100%. Så mente man, så var det nok noget sådan. Hvis det skal være en eller anden, så det kan være kærestesår eller et eller andet, som faktisk godt kan gøre, at man i pludselig går i sådan en fase, man giver helt vildt efter det her. Typisk en håndboldspiller, der er helt fuldstændig for knust over til en mand eller sådan et eller andet. Sådan en hysteri, der skal man sige. Så giver man folk en plastik pose til at genhånde i, fordi så får man CO2 ind igen. Man har lavet CO2 i jordenslov. Men det synes hun ikke om, så hun gik. Kom hun igen nu efter. Det var lidt mere overbevisende, fordi obduktionen viste, at hun havde en kæmpe lunge på de 18 år gamle. Det er derfor, jeg vil sige, mund ikke, hun også har haft det, bare ikke så stor ugen før. Fordi vi er mere sådan et materiale, det er bare det. Se, lille historie. Den her historie, hvor Christian Dissing var på forsiden af Ekstrabladet opdaget den anden dag, ved at jeg kigge på et billede her. At der var en person mere på, end som blev gift. Det er faktisk ikke selv opdaget. Men det der er også mange år siden, nemlig i 2004, også, faktisk også inden vi, tror nok inden vi havde lov til det her. Hun var 49 år gammel, fejlede ingenting, udover at hun havde fået en meniskeskade i svømmehal. Hun var opereret, udskrevet, det gik fint, 14 dage efter. Så skete noget, som lige om formiddagen, men lige pludselig blev jeg for mig til. Hun nåede lige der en ind to, så sagde hun ingenting. Det undrede den lidt på vaccintrænden. Det var ikke, om hun plejede at lave fisk med systemet. De boede i en by i Skørping, et stykke uden for Aalborg.
lykkedes faktisk dem at få fat i egen læge. Altså, at man kan det ikke lade lige på, om der er en skyldelse af telefonen, man slår. Men, og, okay, de går ind i huset, hvor man lå med hjertestop og startede igen og blive. Og ambulancelægen, der også blev tilkaldt, ringede til mig og sagde, skal vi ikke prøve den her maskine, du bruger til grisene, fordi det kunne da være, at vi kunne få liv i. Vi kan ikke tage lidt om, inden det kunne man da prøve. Det synes jeg. Jeg får her lungeregn en halv time om livstand. I H6,6, den skal jo 7,4 normalt. Hvad nogen siger, hvis der er nogen 6,8, så skal man ikke starte ind og blive. Jeg er jo lidt smule mod, kan I måske forstå. Men jeg vandrer med mit udstyr ned til modtagelsen. Og vi prøver at give hende chancen. Det gik der sygeplejerske i, så det ville noget. Fordi hun var jo stendød. Det var en skændig omgang med lige, og der var andre, der skulle have en værdig død. Det er også meget farligt at være i den her situation. Og faktisk også ulovligt, det jeg gjorde. Men jeg tiltvang med adgang til den døde. Og det kunne se sådan ud, det var lidt sent, det ikke hende, men det kunne det fint være. Vi lader den løbe igen i lysken, gav han heparin som blodfordømme. Så kører vi over for røntgen og finder ud af noget galt med en meget stor lungeemboli. Så gav vi en trombolyse, det er det her blodpropopløsende. Så også må man sige, at det er kondrejende, så jeg kunne lige operere det i knæet. Det må vi også døde, så kan vi diskutere det her. Men på et tidspunkt så fik jeg en julekort fra hende. Det var jo fint. Jeg vidste, at hun overlevede. Så skete der noget mærkeligt. Nøjagtigt 10 år efter, på 10 års dagen, vi boede i sådan en skovområde. Så kom der kørende en bil ned i indkørselen, som jeg ikke lige kendte, jeg tror det var en Opel eller sådan noget. Så sagde min kone, du går ned og lukker op, det er sikkert, at jeg er hovedslinder. Jeg gik så ned og lukker op. Der stod sådan en her, man kæmpe på et blomster, og jeg tænkte, det er nok nogen, der har fødselsdag i nabolaget, så jeg spurgte, hvor hun skulle hen. Jamen, det er til dig, men du ved ikke, hvem jeg er. Det kommer du ikke på. Men hvem skal jeg, fordi jeg vil fortælle, hvor så boede hende, dem hun skulle besøge dem. Hun blev ved. Det var mig. Det var lige nøjagtigt 10 år siden, jeg reddede hendes liv, sagde hun. Heldigvis så havde vi en plads champagne, og hendes mand kom jo også ind og sad ude i bilen. Og hvis man nu klarer på en anden måde, så hun arbejder stadigvæk som skolelærer. Hun er faktisk glad for, at hun ikke fik en værdig død. Derhen, hvor jeg har brugt min tid, men jeg vil gerne sige tak for, at I havde hørt på mig, og skulle der være spørgsmål, jeg kan svare på, vil jeg selvfølgelig gerne. Det er ikke sikkert, at jeg er i stand til. Men i hvert fald tak for, at I alle sammen havde hørt på mig.
Vi vil også sige stor tak for en munter fortælling om kolde svin, også mennesker. Vi har en lille erkendelighed, så på RUS og Dansk Ambulancerådets vegne vil vi gerne sige mange tak. Også mange tak til jer for jeres store fremmøde. Jeg håber, at I vil følge lidt med på Facebook, både RUS og Dansk Ambulancerådet. Der vil komme både et opslag om arrangementet i dag, en lille film, vi har optaget, men der vil også komme opslag om flere arrangementer i fremtiden. Så mange tak for jeres store fremmøde i dag.